1-1 mod Hadsund. Hvad skete der lige der i de sidste sekunder? Jeg tror, at vi troede, at vi allerede havde vundet. Det tror jeg, det er det. Fordi vi havde lukket helt ned, og vi ikke forventede, at de ville lave et comeback som det. Så det tror jeg, det er det. Ja, vi får ikke dækket 100% op i vores zone. Og så skulle vi bare have afgjort den noget tidligere. Vi havde masser af chancer til at afgøre den tidligere. Hvordan er det ellers gået for jer med fodbolden hernede? Altså, det er gået godt. Første kamp, der vinder vi 3-0 mod Tjøring. Så blev vi sparket lidt i gang. Og så, da vi så kommer foran 1-0 her, det fortryder sig, at vi vundet. Så 1-1, det er okay. Det er bedre, end vi tabte.